Yes, Derby venter. Hvilke tanker har du gjort om det? Og det er jo altid en glædens dag. Det er en dag, vi ser frem til. Jeg ved, hvor meget det betyder for alle lige omkring klubben, vores fans. Så, og det er også altid en kamp, vi glæder os til. Så det at skal ind og spille for en fyldt parken, det ser vi frem til. Og hvilke fokuspunkter har I haft på træningsbanen den her uge efter setback i Viborg i søndags? Jamen det er klart, der er jo blandt andet noget defensivt, vi skal have håndteret. Det er lang tid siden, vi har lukket 4 mål ind, og det har vi bestemt ikke været tilfreds med. Det var det, der var et af vores stærkeste punkter i sidste sæson, så det har vi lige talsat og været ude og arbejde lidt med det. Samtidig vil vi gerne følge op på det, vi viste med bolden, for der synes jeg, der var rigtig mange gode sekvenser i Viborg. Ikke at det skal overskygge resultatet, men stadigvæk der var noget at tage med videre, det har vi prøvet at arbejde videre på i denne her uge. Og hvis du lige måske kan køre mere konkret, hvor er det sådan, skoen har trykket, hvor du tænker, at det her, det skal vi gøre bedre? Nå, men rent defensivt har det jo været det her med, at vi har forsvaret som hold. Jeg er med på, at vi kan gå ind individuelt og se på nogle fejl, der bliver lavet. Det er klart, dem skal vi have barberet væk, men vi skal som hold have et mindset, at når vi taber bolden, så er der en ting, der gælder. Det er enten at få den genvundet hurtigst muligt, eller også er det at få reorganiseret, så vi står kompakt. Noget andet, når vi har bolden, vi er ikke tilfredse med bare at have bolden for position. Vi skal have gjort noget ved den bold, og det vil sige, at vi skal have produceret chancer og score nogle flere mål, og det er egentlig været fokuspunkterne. Og hvad er det for et Brøndby-hold, du ser, I står overfor, der spillede i går og vandt over Bessel? Nå, et hold, der har udviklet sig, kommet godt for land her, i hvert fald i Europa, er videre. Man kan sige, at Superligaen har de også kæmpet lidt med det, ligesom vi har, så på den måde er det jo to hold, der kommer ind til den kamp med en vild, vild tro på, at de 3 point, dem skal man have, fordi det, der vil få os i gang, og derfor har vi kun 1 for øje. Det er ikke, hvad Brøndby laver, men det er, hvad vi laver, og det er, at vi skal ind i parken og have de 3 point, de er så vigtige for os. Og mange muligheder, mange spillere at vælge imellem, mange, der gør sig til på træningsbanen. Hvad er det for et arbejde for dig, der gør for at vælge de 11 startende? Nå, som det altid er, når man er i FC København, så er der hård konkurrence. Vi skaber et miljø her, hvor der er hård konkurrence om pladsen. Det skal der være. Så er det op til træneren at sætte det hold, han på dagen mener, der er det stærkeste. Og så har vi mulighed for at skifte mere eller mindre halvdelen af dem. Nemlig 5 ud af de i hvert fald 10 markspillere. Så der skal være folk klar ud til at gøre en forskel. Og en af dem, det kan være Mohamed Darami. Hvordan har han set ud de første par dage her på træningsbanen? Nå, det er jo fantastisk at få en af vores egne tilbage igen, og han vælger også i forhold til at få sin karriere tilbage på ret kø. Det er jo fantastisk. Det, vi har muligheden for allerede om at have ham med på søndag, det tror jeg, vi alle sammen glæder os til. Om det er fra start eller løbet af kampen, det må vi ligesom se, men han har i hvert fald mulighed, og så glæder vi os alle sammen, tror jeg, til at se ham i parken.